I dag skal vi unboxe Suro Buncho Balloons, hvor man kan fylde en masse ballon op super hurtigt, og det er så sjovt. Så prøv at vise den. Og se den. Hej. Hej. En gang til. Tag en anden og kast den hårdt ned i jorden. Ja! Også dig. Tusind tak, fordi I så med på den her unboxing-video. Den her gang fik pigerne lov til at unboxe nogle af de legeting, de fik her. Vi skulle lige lære, hvordan man fyldte ballonerne op, men efter vi gjorde det et par gange, så var vi super hurtige og super gode til det. Men giv os lige et like og abonner også lige på vores kanal. Vi ses næste gang. Hej hej og super god sommer. Vi ses. Hej hej.